alle sammen, velkommen til den her YouTube-video. I dag der skal Oscar i hvert fald spille Grow a Garden, og vi er på ferie. Her I kan se, vi er oppe i bjergene. Så ja, vi er oppe i bjergene. Hvis vi gaber lidt, så er det fordi... Hej, se der, der står en ged. Se der. Nå. Men prøv lige at se her. For det første, så kunne I se, hvor mange penge har man her. Det er egentlig Grow a Garden. Og også han sidder og spiller Grow a Garden. Ja, så min garden er lidt dårlig, men vi skal gå bedre i dag. Ja, vi skal gå bedre i dag. Ja. Prøv lige at kigge i shoppen. Hvad er for noget slidt sted? Ej, det er ikke sådan, der går nok dårligt. Det kommer også lige se til den 40 sekunder. Ja. Nå. Nu kommer der jo flere YouTube-videoer. Jeg har bare ikke haft nogen idéer til YouTube-videoer. Så ja. Bare lave bare en. Ja. Men jeg har fået sugar af det. Ja, der var sugar. Det var ikke for lang tid siden her. Jeg tror, det var 2 dage siden. Og i morgen der skal vi rejse hjem til Danmark, så der kan jeg love jer for, at der kommer mange videoer. For her på det sidste, der har jeg jo ikke oplevet så meget. Så det er fordi, vi er på ferie, der skal vi mange ting, så ja. Kom det. Nyt hit. Men jeg har lavet én short. Hvad er der? Ej, det var godt. Og hvis kameraet ryster sig lidt, så er det fordi, vi kommer sådan en bumpet vej her. Okay, vi skal prøve at få et eller andet hernede fra. Du skal ikke trykke på. Okay. Der kommer også noget Grow a Garden for mig. Inde på min mus-tastatur, det der. Det var meget sødt. Undskyld, hvis I ikke kan se. Nu er det lidt over det hele her. Og ham er trampolin. Ja, trampolin. Doing. Bare jeg er derude. Bare husk at Og subscribe. når jeg siger i morgen, vi kommer hjem på ferie, så er det om onsdagen. I 2025. Bare lige så I ved det derude. Andreas, han er sygt god til Grow a Garden. Det tror jeg. Tristan, han er også ret god. Og ham der, han har en mere penge end mig. Der er fine veje, må man sige, der er her. Ja, han har 1 million mere end dig. Er det? Altså, så endelig er noget lækker vej, så Ja. meget lækker. Og tak for alle de visninger på den der short. Bare den ikke lige, lave ro. Den der short, jeg lige har lavet. Det bliver uden lige op der. Det er lidt træt. Ja, jeg har lige fået de her 2 GoPro. Den der fik jeg i går, og den her fik jeg i Forgårs. Det er dårligt at tage på. Det er kokosnødder. Jo, hvad så her? Der er ikke noget. Og her, I kan lige se et skilt på Madeira. Det ser meget mærkeligt ud. Kom ned fra højre, jeg har set på her. Vi er inde i sådan en skov eller noget. Jeg ved ikke, hvad det hedder. Kom ned fra højre, jeg har set på her. Og det var jeg lige fået, det er den her. Det har taget. Værd, hvad? Jeg har også fået meget mere sådan hårdnæse. Klikker det også lidt i dine ører? Der fra, end de her. Og man kan også se, at han sidder og gaber. Det tror jeg. Er det her? Nej. Okay. Wow, det er det der. Til Det er der. 8. Det er så der. Der vi kom dernede fra, jeg er ret sikker på. Og hvis der er nogen, der snakker i baggrunden, så er det min. Der er det vores mor og far, ikke? Ja. Og så har jeg lige fået. Dunk og dunk. Og så har jeg sådan noget herinde. Dunk og dunk. Ja. Den er syg. Var det ikke 5 billioner eller sådan noget? 5 millioner kroner.
Kan du ikke prøve at sælge alt i din inventory på YouTube? Det står jo 100 meter. Prøv at sælge alt. Så får du vildt mange penge. Nej. Du får flere, ikke? Du får mange. Hvorfor sælger du det ikke? Så prøver bare at stille de der to. De der to sælger han lige med. Så, nu går han ind og sælger. Zoom lidt ind på din skærm. Så de kan se, hvor mange penge du får. Hvad så det her? Det er godt til det. Okay. Er I klar? Hvad? 3. Du har favet. Hvad er det? Hvorfor fanden står der ikke noget med stop eller udsigt eller andet der? Hvad? Er det ikke mærkeligt? Okay. Det er det øverste. Det er det Det øverste. er da syret. Men der er ikke bare nogen, der er rigtig nogen, der er rigtig lavet fuld stop der. Skal jeg se, hvor mange penge du har. Og så se, hvor mange penge du har. Så har jeg mange. Jeg har ikke brugt det der max der nu. Men 380 millioner. Kan jeg ikke købe et eller andet? Og den, der først liker den her video, Jeg tror, der har været lidt vildt. vi får et merches. Hvis der kommer kommentarer på den her, og den første, der liker den her video, og hvis der kommer kommentarer på, så skriver jeg navn i Roblox, så får jeg meget Oscar som ven. Eller I får et merch. Og det kan jeg så ikke. Nu er det nyt hit. Går der bambus? Ja. Og det er så Det er så ret godt her. Hvor er det, hvor mange der er, ikke? Ja, det er det. Se også på her. Det skal blive bedre end de der 3 der. Eller de der 4. Og jeg skal også prøve at få den der i dag, hvis jeg kan. Jeg tror ikke, du får Den der. 3. Okay. Det skal blive bedre. Kan du lige være den også? Første mand. Kun én Jeg vidste ikke, garden. det ville gå så meget ud af. Det er en anden vej, vi tager den. Men hvis vi selvfølgelig kommer højt op, så vil vi nok også komme langt ned. Nå, min søgudviklingstånd, der kan jeg få noget indstillinger i min badekar her, eller hvad nu det er. Sygt god udsigt, når man hopper helt op på sådan et, eller på sådan et ærtetræ. Kokostræ. Nej, sådan et ærtetræ. Et ærtetræ, det tror jeg, jeg har. Det tror jeg også godt, I ved. Derude. Ja. Skal vi se med? Jeg derude, hvis I har en bedre garden end den her og min sammen, så tror jeg, I er gode derude, hvis I kender gårdgarden. Hvor han er faktisk. Okay. De er dårlige, dem der. Det er det altså virkelig ikke. What the Alle har lidt været på i dag. Se lige mig, skal jeg lige købe den der Og deroppe? den anden bedste. Kom nu lidt. Det der. Har jeg bedre end den her bacon i det der tid? What the fuck, den er næsten nede i bunden. Og Christian, nu får jeg jo lavet nogle videoer op til dig. Er der kommet nye seeds? Når der kommer nye seeds, så tror jeg, vi stopper videoen. Prøv steder, ikke? Ikke kig for meget i shoppen. Vi har ikke mødt en eneste bil Nej. opad i lang tid. Mener du nedad? Jo, altså nogen, der kører opad. Og jeg er første bedst. Så det var så. Ja. Det var faktisk ikke kun, det var ikke kun den der byvej, der var Der er snart nye seeds.
man kan få et pet. En Mine forældre dinosaur. kom altså heller ikke ret Hej. lang tid de første dage. Altså, Jeg... I forhold til, at de har været inde i Funchal og kørt rundt og afleveret nøgler. Jeg vil gerne have sådan et pet der. Meget hurtigt op. Altså, skal vi stille et pet? Jeg har et pet lige her. Så vil den allerede ramme skulle byen her lige med. Er det kommet shit? De kom så meget hurtigt op. I'm a daddy cool. Så kommer der sådan en ny shit. Ja, lidt snart måske. Og skal du skal tage at starte i skole. Og jeg skal tage at starte i 3. Et skål-apple. Der kan også godt komme noget på oven for dig også. Så er Hvad? der en ny shit. Ikke? Er ikke flere shit? Nej. Nej. Det er lige om 30 sekunder. Husk ikke at sige sten. Så nu er du den bedste igen. Ja, bare rolig. What the fuck, kidding me? Ja, det er Funchal. Okay, nu er der en, der er ved mig. Hun er 27 millioner, og jeg har 70 millioner. Så er det en ny shit. Jeg tror hele tiden, der var mere strøm på batteriet ved at bremse. Så I lige det der? Så Han lige fik det der. den der. Jeg tror, vi stopper.